UGD, har du hørt, at en person mistede livet og mange blev indlagt efter en flyvning fra London til Singapore, SG321, oplevede kraftig turbulens for nogle dage siden. Men bedstefar, ved du hvorfor turbulens opstår? Hvis jeg vidste det, hvorfor skulle jeg så diskutere det med dig? Har Newton ikke fortalt dig om det? Hvad har Newton med det at gøre? Han levede for 4 århundreder siden. Nå, bedstefar, når jeg ser på dig, tror jeg, at der kun er 4 år imellem dig og ham. Nå, men det har meget at gøre med Newton og et velkendt princip inden for fysik. Vi ser det dagligt, men har en tendens til at overse essensen. Du ved, da jeg var på din alder, var jeg meget glad for gåder, men nu kan jeg godt lide at holde tingene enkle. Okay, så fortæl mig, hvis du har flere ting på et bord, hvad ville der ske, hvis du langsomt bevæger bordet op eller ned, frem eller tilbage, til venstre eller højre? Er det ikke klart, at tingene ville bevæge sig med den? Okay, men hvad hvis bevægelsen er pludselig så? Ting vil falde af den, ligesom tingene, der ligger på bilens sæde, når vi pludselig bremser. Men hvordan er dette forbundet med et fly, da flyet kontinuerligt er i luften, selv piloten ikke bremser midt i luften? Så hvordan er det relateret til det? Så forestil dig, at du løber, og der er en pool imellem. Ville du kunne krydse poolen gennem vandet med samme hastighed? For at krydse det, ville jeg enten skulle gå i det eller svømme. Vand er meget tættere end luft, så min hastighed ville være langsommere. Men igen antyder du, at Gud har placeret en flyvende swimmingpool i luften. Tager flyet en dukker det, før det fortsætter? Kloge bedstefar, du kender svaret. Du skal bare samle det. Lad os bare antage, at jeg betaler dig for det. Nu gør du det for mig. Så når et fly støder på noget med en anden densitet, vil du opleve, at hastigheden pludselig falder, da flyet allerede flyver i høj højde og med høj hastighed. Men hvad er den ting med højere densitet derover? Vil den ikke automatisk falde ned, hvis den er tungere end luft? Ja, men ikke altid. Skyer, for eksempel, er relativt tættere, og det er derfor, du altid oplever noget turbulens, når flyet bevæger sig gennem dem. Der kan også være forskellige strømme af varm og kold luft med forskellige tætheder, som nogle gange bevæger sig i forskellige retninger, hvilket pludselig kan skubbe flyet i en vilkårlig retning. Skyerne har altid forskellige former og forskellige arrangementer. Da flyet bevæger sig i en lige linje, kan det ofte ske, at en del af det bevæger sig gennem luft eller skyer med forskellig tæthed. Så det er meget almindeligt at opleve lidt rystelser i fly, når de passerer igennem dem. Så dette er grundene til luftturbulensen, som vi diskuterede? For den hændelse var det ikke årsagerne, men jeg pegede på den som de mest almindelige, som vi også visuelt kan se. Jeg håber, du kan fortælle det til de andre, inden året skifter. Selvfølgelig, bedstefar. Så i tilfældet med denne flyvning havde flyet allerede fløjet i 10 timer ud af en 12 timers flyvning. Nogle mennesker kunne allerede have været blevet meget selvtilfredse. Dette område oplevede tordenvejr. Disse må have ført til stærke lodrette luftstrømme, hvilket resulterede i, at flyet pludselig steg og derefter faldt. Den samlede forskel var omkring 3.000 fod på få sekunder. Du siger, at den samlede forskel mellem op og ned svarede til en bygning på omkring 300 etager på meget kort tid. Ja, det ser ud til, at du stadig er god til matematik og analogi. Du ville blive overrasket over, at jeg også har en god portion sund fornuft. Hvis flyet styrtede ned, hvorfor oplevede folk så ikke vægtløs tilstand som ved 0 tyngdekraft? Mange af dem, der blev indlagt, virkede til at have slået hovedet mod de øvre bagagerum. Hvordan er det overhovedet muligt, da det betyder, at flyet gik ned endnu hurtigere end et frit fald? Bedstefar, lige efter dette annoncerede Singapore Airlines, at de som en forbedret sikkerhedsforanstaltning ikke vil servere måltider og drikkevarer, når sikkerhedsbælteskiltene er tændt for passagerernes og besætningens sikkerhed. Det lader til, at kaptajnen allerede havde advaret passagererne om det turbulente vejr forude. Og grunden til, at ud af 220 passagerer og besætningsmedlemmer, var der kun få, der kom til skade og havde brug for hospitalsindlæggelse, var fordi de ikke havde sikkerhedsbæltet på. Da journalister spurgte passagererne i Bangkok, svarede de fleste, at de havde sikkerhedsbæltet på. Så hvorfor kunne journalisterne ikke finde passagerer i interview, som ikke havde sikkerhedsbæltet på? Forstået, fordi de var allerede på hospitalet, men du har stadig ikke svaret på mit spørgsmål. Bedstefar, det er vigtigt at påpege de kræfter, der er på spil. Som jeg nævnte tidligere, var der vertikale strømninger, hvilket ser ud til at blive bekræftet af Singapore Airlines nye udmelding. Da der ikke er flere detaljer om den præcise hændelsesforløb, følger her en forklaring. Den vertikale luftstrøm løftede flyet til en højere højde. Alle passagerer, selv uden sikkerhedsbælter, ville forblive siddende, ligesom genstande holdt på et bord, hvis bordet pludselig hæves lodret. Men når det modsatte sker, er der 2 muligheder. Enten falder de frit på grund af tyngdekraften alene, eller også er der nogen, der skubber flyet med ekstra kraft. Hvis noget skubber flyet ned, vil det ikke være frit fald for flyet, og det vil være som at flytte et bord pludseligt. Det ser ud til, at frit fald ikke blev placeret tilfældigt fortsæt. Præcis. Ja, flyet falder ikke længere frit, og en person uden fast spændt sikkerhedssele vil blive på sin plads,
men flyet vil synke fra sin position, og som følge heraf vil personens hoved ramme mod flyets bagagehylde. Set indefra i flyet vil det se ud som om personen flyttede sig op fra sin position og ramte bagagehylden, men virkeligheden er omvendt. Flyet bevægede sig faktisk nedad. Så det var det, der forårsagede skaderne på de passagerer, hvilket resulterede i døden for en af dem. Bomben i et fly kan sammenlignes med en bil, der kører over huller i vejen. Men at opleve dette, mens man flyver meget højt, øger dramatisk frygten for turbulens hos flypassagerer. I tilfælde af den passager, der mistede livet, ser det ud til, at denne frygt forårsagede et hjerteanfald. Hvad med flyet? Får det også skader? Nej, fly er designet til at modstå langt hårdere forhold. Selv Elon Musk sagde i en af sine tweets, folk bør aldrig frygte turbulens. Vinderne på kommercielle fly kan klare enormt meget bøjning. Så man kan sige, det sjældent sker, at et fly bliver beskadiget under turbulens. Ja, Og du siger også, at det er så nemt med sikkerhedsbælter. Bare fastgør det og glem det under hele flyveturen. ja, bedstefar, du ved sikkert allerede bedre end mig, at mange ting er meget enkle i livet. Det er også, der gør den kompliceret. Ja, jeg har set en hel del i mit liv. Flyet flyver med en hastighed på omkring 10-15 km i minuttet. Det er umuligt at se så langt frem, selv i det klareste vejr. Så hvordan ved piloten, at der er turbulens forude? Når piloter løbende overvåger vejrradaren, fortæller den dem, hvad der ligger forude. Når de ser turbulens, tænder de sikkerhedsbælteskiltet i god tid. Så behøver jeg ikke have sikkerhedsselen på hele tiden, da piloten alligevel vil tænde for sikkerhedsselskiltet. Med mindre radaren ikke viser, hvad der er forude korrekt, hvilket aldrig kan være tilfældet. Farfar, antagelser leder ofte til forkerte konklusioner. Jeg går ud fra, at du nu vil forklare det. Er det ikke korrekt? Denne var rigtig, men ikke den forrige. I tilfælde af clear turbulens, kan det komme uden varsel fra vejrradaren. Så du siger, at nogle gange er turbulens ikke rigtig turbulens, men snarere kærlighed, som er der, men bare usynlig? Ja, og jeg siger også, at hvis du er glad for dit hoved og ikke planlægger at bære hjelm under hele flyveturen, skal du holde sikkerhedsbæltet spændt. Sarkasme. Så fortæl mig, hvis turbulens kan sende folk højt op i luften, hvordan vil sikkerhedsselen så redde mig fra en flyvende serveringsvogn? Vil det ikke være dødeligt, hvis den hammer mig eller en anden? Ja, det er derfor besætningen generelt låser servicevognene under turbulens. Jeg husker, at nogen sagde, at turbulens ikke altid kommer med en advarsel. Det virker som om, du tager mig på ordet. Hvad tænkte du på? Glem ikke at svare på spørgsmålet. Den enkle løsning er at minimere servicetiden og holde vognene låst, selv i gangen. Du ved, at du blot siger, at det vil reducere kundetilfredsheden på flyvningen. Hvem ville flyve med et fly, der siger, at de ikke serverer lige nu? Når jeg siger, vi skal reducere servicen, mener jeg, at de skal øge hastigheden på servicen. Dette koncept er ikke nyt. McDonald's gjorde det for flere årtier siden. Du vil se kabinepersonalet servere fra de sædvanlige beholdere. De er ikke specielt designet til hurtig servering. Det er helt manuelt. Nogle dele af vognene kan ændres, så de fungerer som dispenserer, så en stewardesse kan fylde 2 eller 3 glas på en gang i stedet for at skulle holde et glas og hælde en varm drik fra en kande med den anden hånd og bekymre sig om at brænde sig selv. Selv emballage og bortskaffelsen af mad er tankeløs. Der er så meget potentiale for forbedring. Og bedstefar, ville du være glad, hvis du blev betjent hurtigere, eller ville det være utilfredsstillende for dig? Selvfølgelig ikke. Jeg vil gerne holde ventetiden minimal, men hvordan sikrer du vognene? Vidste du, at flyselskaberne får nøgne fly fra producenterne af interiøret, såsom sædearrangementer og fastgørelser, udføres af flyselskaberne selv? Hver gang har fluorescerende strimler. Flyelskaber kan have styreskinner eller endda en enkelt skinne placeret i midtergangen. Vognene kan designes til at bevæge sig lineært på skinner og holdes låst efter behov på selve skinnerne. Jeg er sikker på, at dette vil være tilstrækkeligt til at lindre din frygt for at ødelægge servicevognen ved at støde hovedet ind i den. Ja. For at reducere følelsen af turbulens, kan nogle få premium-sæder udstyres med treaksede gyroskopmotorer, som vil mindske den pludselige påvirkning af turbulens, på samme måde som det fungerer for kameraer ved at reducere rystelser. Nu er du begyndt at tale volapyk, og det, du siger, går over mit hoved. Lad os gemme det til en anden dag. Lad os lukke den for nu. Bedstefar vidste det ikke, men hvis du ved, hvorfor passagerer kommer til skade under turbulens, og hvordan det hænger sammen med Newtons principper, så lad os det vide i kommentarerne.